går i gang med alle regler og sådan noget, så vil jeg gerne lige... vi har jo herovre Dennis, som vi synes, han gør et fantastisk stykke arbejde med det her. Og også meget mere, end vi måske sådan lige ved. Så Ej og mig, vi har faktisk lavet en kurv til dig, fordi vi sætter sgu pris på, Dennis, både dit væsen og dit arbejde i det her konkurrence. Så, tak. Så jeg synes også, vi skal lige give Dennis en hånd og anerkende. Tak. Tillykke med den. Tak for det. Tillykke med den. Ja, lidt stolt er det der på. Den er faktisk lidt større end jeg lige. Ja. Det der, den skal vi have indvejet. Så fedt nok. Tillykke med den. Ja. Så er du i gang. Ja. Tillykke med den, Peder. Tak. Og Kasper, du har også været i gang. Ja. Ja. Tillykke med den. Tak. Det er godt, I kan hjælpe hinanden, jer brødre. Sådan. Ja. Fedt nok. Har du gokket med? Nej. Tillykke med den. Tak. 5-17. 5-17 til Malte. Det er okay. Ja, Dennis. Forsvarende mester for sidste år. Ja. Og står på næsten samme plads. Det er kongepladsen. Det er her. Det er her. De er forsigtige i dag. Meget. Men fordelen er jo, der er jo ikke... Malte har taget en på 5-17 dernede. Det er faktisk den eneste store, der er hævet op indtil videre. Så de er her jo endnu. Så man knækker bræk til dig. Tak. Tillykke med den. Tak. Nå, Jørgensen. Det var vist godt nok, var det ikke det? Jo. Tillykke med den, Kasper. Du går lidt baglands. Så kommer den tættere på landet. Ja, men det er lige det. Jeg kan ikke rigtig gå længere ind i det. Så Jørgen, du er både indvejer og netter. Og jeg er også netter, ja. Tillykke med den, Christian. Tak. Ja da. Tillykke med den, Kasper.
Hvad så? Bliver der givet gode råd herovre? Ja, det er fuld af gode råd. Ja. Har pølsemanden styr på det? Ja. Det var godt. Ja. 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 Nå, Jørgensen. Anden plads indtil videre. God dag. Det var godt. Kasper, første plads indtil videre. Fedt. Jeg kan næsten sige allerede nu med sikkerhed, det er i hvert fald 100, du går videre. Om det er 100 med en førsteplads nu, det er jeg ikke helt sikker på. Men god dag. Bare vi videre, så er det okay. Ja, godt. Var det bare fordi makkeren fangede, så vil du også have lov lige at komme på video. Nu skulle han ikke tro, der var noget. Skal jeg hjælpe? Nej. Og Allan, det giver også lige lidt flex her i anden heat. Det må man sige. Ja. Det er dejligt. Ja, det er godt, der sker lidt. Det ikke dør helt ud. Tillykke med den, Allan. Tak. Hvad siger vi til det her? Jørgensen, han har en anden plads, 6,1. Det ser ud som om, han går videre. Er det rent held, eller kan han lidt? Han kan ikke en ski, det er ren halv det hele. Okay. Og det er slet ikke noget. Du kan se mange fiskere, der står og mistet det her nu. Ja, jamen jeg kan godt... Men det er nok ham, der smiler til sidst alligevel, eller hvad siger du, Michael? Ja. Ja. Sådan er det jo. Nå, Palle, det gav lidt i dag. Ja, men jeg er jo gået over til det artsfiskeri, og det er en af de der, jeg tror, det hedder en grønling. Ah, okay. Ja. Ja, det bliver... Jeg tror da i hvert fald, det er en ny Danmarksrekord. Ja, det bliver hyggeligt at skal køre i bil med Michael hjemme der. Ja, for han har ikke fanget noget specielt, jo. Nej. Nu fanger jeg lige den her store en herude. Jamen, gør det. Fjerdepladsen, Kasper Kjær. Tillykke med finalepladsen, Kasper. Tillykke. På en tredjeplads, der har vi Henrik Stolten. Tillykke, Henrik. Tillykke. På andenpladsen, Michael Jørgensen. Tillykke. Og førstepladsen, 6,7 kilo, Kasper Strømnes. Tillykke, Kasper. Der er et gavekort til en trøje. Den er bare ikke kommet frem til mig nu, gavekortet. Så det sender vi til dig. Så lige når vi er færdige her, i hvert fald de der 4, der går videre, vil vi gerne lige have et billede af nede ved søen. Og så vil jeg vil gerne sige tak for i dag, og god opførsel, og jeg håber, I er hygget jer. Altså, vi synes virkelig, det er gået godt, så jeg håber, at I alle sammen er hygget jer. Og så lige en sidste ting. Næste lørdag, der er der næste indledende heat nede i Rødekro. Få støttet op om det. Alle dem, der kan og har tid og lyst, meld jer ind nede ved Ronny. Vi skulle gerne hjælpe hinanden lidt alle sammen. Så tak for i dag.